Minimalisme i musik er et forløb for dig, som ønsker ny inspiration og nye værktøjer til at igangsætte den kreative proces. Igennem forløbet bliver du fortrolig med forskellige kompositionsteknikker, der kan bruges til at skabe udvikling og variation i dine numre med ekstremt simple virkemidler. Du kommer til at arbejde med procesbaseret komposition, hooketing, artikulation, kanon og faseforskydning som kompositoriske værktøjer. Vi kommer til at lytte til en lang række nutidige og historiske eksempler på artister, der gør brug af disse teknikker. Derudover vil vi tale om, hvordan man kan inkorporere disse teknikker i en nutidig og populær musikalsk kontekst. Hvis dette kursus lyder som noget for dig, så synes jeg, at du skal gå ind på Rytmisk Centers hjemmeside og læse mere om kurset. Jeg håber, vi ses. Hej!